Jeg hedder Torben Andersen, jeg kommer fra Låsby af, og vi har bygget en lille traktor her, som motormæssigt er fra motoren er en russisk motor på V12, og den er på 39 liter, helt præcis 38.880 kubikkilometer, og vi har lavet en lille traktorfuld, og vi er lige knap nok færdige nu, men vi håber på at komme ud og køre næste år. Det har noget med penge, og det har noget at gøre med arbejdstimer. Men nu vil vi lige prøve at starte den op herovre i dag, og for at kunne give folk en god oplevelse. Den kan godt køres. Fedt, der var mange hestekræfter. Hvad kan den trække? Jamen jeg ved ikke rigtigt. Det er svært at sige, at den original, der går en 1800 omdrejninger, og lige nu der kan vi komme op på godt 4.250 omdrejninger. Jeg tror, vi ligger på omkring 2.500 hestekræfter, men det er svært at sige. Men vi har i hvert fald 8.500 newtonmeter, og det er diesel newtonmeter, så det er lidt sjovt. Fedt, og når I tænder den, hvad kan vi så forvente at se? Ja, det er nok mere, hvad I kan forvente at høre. Den kan godt høres. Så vi snakker om slagvolumen på godt lige knap 3,5 liter per cylinder. Det er sådan en rimelig stor BMW per stempelslag. Så det håber jeg kan give folk en god oplevelse.